går bare ind, her sidder jeg. Og hver gang jeg hører trin på trappen, så stivner jeg og håber det er dig. Jeg bladrer i et album fyldt med minder om en tid, som jeg endnu ikke fatter er forbi. For fan, hvor er det trist at se tilbage, og nu bor jeg her i ensomhedens gade nummer 9. Forleden drev jeg rundt i byen sådan bare for at få tiden til at gå. Vi mødtes, jeg gav på det, men det var bare ikke mig, du hilste på. Jeg fulgte dine øjne, da du slap min hånd og gik, og jeg så dit splinter nye sværmeri. For fan, hvor var det svært at vende om og finde vejen hjem til ensomhedens gade nummer 9. Hver dag er som et helvede, jeg må hele turen om og om igen. Men når jeg endelig får lidt søvn, så drømmer jeg, at du er sammen med din ven. Kære alle sammen, her med en hilsen til jer på flagdagen fra Veteranprojekt Grønland. Vi håber, at I har haft en god flagdag og får et fantastisk arrangement nede ved Allerød Kommune. Specielt nu, når de har taget et nyt initiativ til, hvordan flagdagen skal afvikles i kommunen. Jeg står her i Nuuk. Vi er glade for, at jeg står her. Det betyder nemlig, at projektet det lykkes. Og det er vi rimelig glade og stolte over. Vi er kommet rigtig godt herop, og vi havde en fantastisk dag, hvor vi var rundt i Nuuk i går og se på nogle forskellige ting herop. Lige om lidt, så tager vi til flagdagsarrangement ved Arktisk Kommando, hvor vi er inviteret til. Efterfølgende, der tager vi og inviterer de grønlandske veteraner til et netværksmøde herover på Sømandshjemmet, hvor vi vil fortælle lidt om veteranarbejde i Danmark og hvad vi ved om, hvad der sker herovre. I morgen sender vi de 6 veteraner og deres hjælpere fra veteranhjemmet i Høvelte på en 3-dages fisketur. Der sejler de den der vej ude i fjorden bagved mig. De skal selv fange det, de skal spise undervejs. Det, de ikke må fange, det er den isbjørn, der er blevet spottet ind i bunden af fjorden. Vi har selvfølgelig lavet et par forholdsregler, hvis det er, at vi skal møde sådan en bamsebjørn og have en plan for, hvad der så skal ske. Kan I have en rigtig god flagdag og et godt arrangement nede ved Allerød Kommune. Det var Veteranprojekt Grønland for Nuuk. Vi ses i Allerød om en uges tid.